Velkommen til den store forklaring på, hvordan du smider tøjet til fordel for Røde Kors. Her får du historien om, hvad der sker, når du donerer dit brugte tøj. Her i Danmark er vi verdens bedste til at købe tøj. Faktisk køber danskerne i gennemsnit 16 kilo tøj om året, og det betyder, at vi har meget overflødigt brugt tøj liggende. Nogle kloge mennesker har regnet sig frem til, at vi har ca. 50.000 tons tøj, som ligger bagerst i klædeskabet. Derfor synes TV2 og Røde Kors, at det er en god idé, at Danmark donerer det til genbrug. Thank you, Captain Obvious. Det er Røde Kors, der får din brugte klude, og det er ikke så dumt, for Røde Kors skal blære sig med at være verdens største nødhjælpsorganisation. Røde Kors er de første til at rykke ind for at yde nødhjælp både herhjemme, og når der er naturkatastrofer, krig eller fattigdom et sted i verden. Når du afleverer dit brugte tøj til genbrug, kan det ende tre steder. En del af tøjet sælges af frivillige i Røde Korsets butikker. Der er over 230 af dem. Og noget af tøjet går direkte til hjælpearbejde i katastrofeområder. Men det er ikke alle steder, din brugte AC/DC t-shirt er den bedste nødhjælp. Og det er her, Røde Kors kan trylle. De kan nemlig lave det om til guld. Det er selvfølgelig bare noget, man siger. Man kan ikke lave tøj om til guld. Opkøberne videresælger det meste som beklædning, og noget af tøjet laves til fibre. Og så kommer der penge ud af det, som vi selvfølgelig bruger til nødhjælp. Så saml dit gamle tøj sammen og gør dig selv eller andre en tjeneste, når vi siger, smid tøjet, Danmark. Det er guld værd.